Danmark skal være verdens førende havvindmølleland. Men hvad er det egentlig, vi skal gøre med al den der grønne strøm, når vi ikke kan bruge den selv? For det første, så skal vi sælge den til udlandet. Det er derfor, vi bygger sådan nogle store kabler til England og Holland og andre steder. Hvis man tager et land som Norge, så har de rigtig meget vandkraft. Og når vi har for meget grøn strøm, så kan de købe den af os og bruge den til at pumpe vandet tilbage op, så de kan lave ny strøm, når der er brug for det. For det andet, så skal vi sørge for, at alle de systemer, vi allerede har i Danmark, de kan hjælpe med at bruge strømmen på de rigtige tidspunkter. For eksempel har vi hele vores fjernvarmesystem. Når der er for meget billig grøn strøm, så kan man købe det i fjernvarmen og sende det ind i rørene. Man kan varme store svømmehaller op. En svømmehal kan gemme lige så meget elektricitet som 145 Tesla'er, og det er meget, meget billigere at gemme det i vandet. Og for det tredje, så skal vi have gang i det, der hedder smart forbrug. Og nu viser jeg jer lige, hvad problemet er her. Fordi hvis I forestiller jer vores elforbrug i Danmark, det er sådan her. Det er ikke så højt om natten, så stiger det om morgenen, højere om dagen, og så når I kommer hjem der klokken 16, 17, 18, og du tænder for elkedlen og alle apparaterne derhjemme, så stiger strømforbruget rigtig meget, og så falder det altså igen om natten. Men vindmøllerne, det er de lidt ligeglade med, for de producerer jo efter vinden, så de kører sådan her. Så vi har det problem, at der er de her tidspunkter, der mangler vi elektricitet, og heroppe, der har vi for meget. Hvordan er det, vi kan gøre noget ved det? Jo, det kan vi jo gøre ved at prøve at se, om vi kan flytte noget af vores forbrug. Hvis du forestiller dig, at du for eksempel har en elbil, så er det måske ikke så smart at lade den op lige der klokken 16, 17, 18, når alle bruger elektricitet, og vi ikke ved, hvor meget vinden blæser. Hvad med at gøre det om natten, når det er, at der er ekstra meget vindmøllestrøm, og ikke så mange, der bruger elektricitet? Det er det, vi gerne vil have jer til med at lave hele afgiftssystemet på en klog måde. Så med de tre skridt, udlandet, de systemer, vi allerede har, og forbrugerne, så kan vi faktisk putte så meget grøn strøm ind i vores systemer, at vi kan være med til at lede hele Europa med grøn elektricitet.